Hej Snærle. Tillykke med fødselsdagen. Jeg har lige fået nogle venner på besøg, og de vil også gerne lige give dig en hilsen. Der er desværre ikke plads til os alle sammen her, så derfor så må vi komme ind en af gangen. Først kommer Sørøver Søren. Hej, jeg hedder Sørøver Søren, og jeg har kendt Anker fra gamle dage. Jeg var lige på besøg her i Aarhusbugten med mit sørøverskib, og så tænkte jeg, at Anker han bor lidt op ad Egåen. Så jeg tager lige den ene af robådene, og så sejler jeg op ad Egåen, og her er jeg. Og så har jeg lige hørt, at Snærle, du har fødselsdag i dag. Og jeg er jo altid beredt, så derfor har jeg også et lille musikinstrument med her, så jeg også kan spille en lille sang til dig. Den lyder højt, ikke også? Hvad synes du om den? Nå, jeg må videre, for jeg skal ud og sejle på de 7 have. Men jeg har hørt, at en af mine kammerater, han kommer lige straks, og han er på motorcykel. Hej, jeg hedder Kaptajn Amerika, og jeg kører på motorcykel. Lige i øjeblikket er jeg på vej jorden rundt, og da jeg kom til Danmark, så tænkte jeg, at jeg kunne jo også lige besøge min gamle ven Anker. Så jeg stillede lige motorcyklen her udenfor, og så kom jeg herind. Jeg hørte, at hans datter, Snærle, har fødselsdag i dag. Tillykke med det. Så er det jo heldigt, at jeg også har et lille musikinstrument med. Der kan ikke være så store instrumenter på en motorcykel, men jeg har da en lille en med. Jeg har sådan en ukulele, hedder den vist nok. Snærle har fødselsdag, og det har hun jo her i dag. Snærle har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spiller vil. Hør nu her, hvordan vi spiller vil. Tralalala. Det kunne jeg godt lære lidt mere af, tror jeg nok. Jeg er lige begyndt at spille på den. Kan du have en rigtig god fødselsdag? Og nu håber jeg, at du får mange gode gæster. Der kommer i hvert fald en lige straks, som jeg også har mødt en gang. Han kan godt lide fugle. Hvorfor er I så langt væk? Jeg tror, jeg har glemt at vende kigger den rigtigt. Nu er I alt for tæt på. Jeg må hellere lade være med at kigge med kikkerten. Goddag. Jeg hedder professor Fuglefløjt. Og jeg er en, der godt kan lide at kigge på fugle, og dem er der mange af her i nærheden. Lige over i en sø, der hedder Egå Engsø, der er der mange slags fugle. Både dem, der svømmer, og dem, der flyver, og dem, der dykker. Anker, som jeg har kendt i mange år, han bor lige i nærheden, og da jeg lige havde en pause med en fuglekiggeri, så tænkte jeg, at jeg kunne lige gå over og besøge ham. Og her er jeg så. Jeg har hørt, at du, Snærle, har fødselsdag i dag. Mange gange tillykke. Nu er det sådan, at jeg spiller ikke særlig godt på noget som helst instrument.
Men jeg har da en lille mulighed for at prøve et instrument, som du måske ikke kender. Det er en jødeharpe. Kender du sådan en? Ellers så ser den sådan her ud. Hvis jeg ellers skal finde. Der var den. Sådan ser en jødeharpe ud. Og den bruger man ved at sætte den fast på tænderne. Og holde den der lidt. Og så skal man bare slå på den der døns, der stikker ud. Og så skal man bevæge tungen ind i munden, og så skærer man alle de toner, man skal bruge. Nu rører jeg lige den her. Jeg håber, du kunne høre, at det var en fødselsdagssang til dig. Når jeg må over og kigge på fugle igen, så skal jeg bare lige huske at vende den her kikkert rigtigt, når jeg går derover. Ha' en rigtig god fødselsdag. Hej hej. Snærle har fødselsdag, og det har hun jo. Og det er i dag. Snærle har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Hør nu her, hvordan vi alle spille vil. Hør nu her, hvordan vi spille vil. Tralalala, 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 tralalala. Snærle har fødselsdag, og det har hun jo. Det er i dag. Snærle har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spille vil. Hør nu her, hvordan vi spille vil. Tralalala.